hold dog brutal. Det bor dig, at jeg er skinsyg. Din plan er vel at gøre mig sindssyg. Du lever, du har det bare rart. Du glemmer helt, hvor jeg er sart. Min ven, hvorfor lader du mig lide? Tag alting i dig, gør mig lide. Sig de ord, du vil, som hver gang jeg ligesom tager mig. Tal om kærlighed, jeg elsker at tro, at jeg har dig. Glem, at jeg var vred, sig at det kun er os to, og lad mig tro dig. Nej, gå din vej, for jeg kan aldrig tilgive dig. Jo, jeg kan tilgive dig alligevel. Lad vores ny forsoning blive så sød og god som første gang, da vi to skændtes natten lang. Hvorfor kan elsker ikke stige fra dag til dag usandsynlig? Sig